synes, det at være her i Etiopien på den her tur er en kæmpe oplevelse. Jeg var meget spændt. Men jeg synes, vi er utrolig privilegeret med både i Danmark med, at man sådan set kan få alt det mad, man har lyst til, og på det tidspunkt, man har lyst til. Mad er en styrke. Det er med til at holde modet oppe, og det har jeg fået øjnene op for her. Men det er også den del, som giver dem energi. Men den er også vigtig i troen på deres fremtid. Tro på fremtiden og tro på, at det ser lysere ud. Og komme ned og se her, hvad mad betyder for de her mennesker. Så det har været fantastisk.